Den bil, som jeg sidder bag rettet i øjeblikket, det er simpelthen den mest solgte bil i verden. I hvert fald den mest solgte bilmodel. Fordi siden 1966, hvor den første Corolla den så dagens lys, der har Toyota solgt 51 millioner eksemplarer af den. Og det har faktisk været sådan, at i de seneste år, der har Toyota Corolla også været den mest solgte bilmodel på verdensplan overhovedet. Det er rigtig mange biler, der bliver solgt. Det er en meget vigtig bil. Og denne her Corollaen, som jo altså i en lille kort periode også hedder Auris, men ellers så er det altså Corolla, der handler om. Corollaen, den er nu blevet fornyet. Det her, det er 12. generation. Og så er der måske nogen, der siger, jamen 12. generation, kom den ikke i 2019? Jo, det er fuldstændig rigtigt. Der kommer ikke en ny generation, sådan lige med det samme, men man har altså fornyet den på to meget, meget væsentlige punkter især. Der er nogle detaljer omkring design, det kan være svært at se den. Og så hører de måske lige præcis, at nu startede benzinmotoren, fordi det er jo altså en hybridbil, jeg sidder i øjeblikket. Det vender jeg tilbage til om lidt, men I kan se herinde måske, hvordan den lader batteriet i øjeblikket. Denne her 12. generation, den er nemlig blevet fornyet, og det er den på to væsentlige punkter. Det ene er, at den har fået et nyt digitalt interiør, kan man sige. Herinde har den fået en digital skærm. Det her det er jo selvfølgelig også en digital skærm. Den er forholdsvis stor. Den har også head-up display, den her model. Det her det er nemlig en GR Sport. Ikke at forveksle med en Toyota GR Corolla, for sådan en eksisterer ikke endnu. Men en GR Sport, det er altså den sportslige udgave. Og så har den fået den her nye, meget, meget klare og let læselige skærm. I kan se, når jeg sætter i bakgear, kommer der fremragende billede af, hvad der er omme bagved. Så jeg skal lade være med at bakke, for der står et træ, jeg kører fremad om et øjeblik. Vejen, jeg befinder mig på, er en vej i området omkring Marbella, vest for Malaga i Spanien. Og det er sådan et lidt snodet stykke vej, vi kører igennem, og vi starter faktisk med at køre op ad bakke, så jeg er lidt glad for, at den lader lidt strøm på batteriet i øjeblikket. Fordi en af de væsentlige ting ved den nye hybriddriveline, det er, at den altså er i stand til at køre endnu længere på strøm alene. Den er også meget mere kompakt. Den består af et lithium-ion-batteri i den her udgave. Det her er nemlig 2-liters motoren, og den har en systemeffekt på 196 hestekræfter. Det er altså også lidt mere end forgængeren, som vist var på 184 hestekræfter. Den har fået mere power, den er blevet mere økonomisk, og den er i det hele taget en mere spændende bil at køre i, meget mere moderne, og med al den der connectivity, som er herinde i bag skærmen her, der er det fint. Men jeg kan nu altså stadigvæk godt lide, at der er nogle trykknapper. Blandt andet kan jeg, fordi det kan altså også godt være lidt køligt på de her kanter, også aktivere sædevarmen hernede. Man trykker bare på en knap, man skal ikke først ind i en masse menupunkter, før man er i stand til at få lidt varme i sædet. Men vi kan jo lige så godt komme i gang med at køre. Og se, der gik motoren i stå, altså benzinmotoren. Nu har den lavet lidt strøm på batteriet. Og lad os se, om den overhovedet starter. Det ved jeg ikke, fordi vi kører op ad bakke på strøm alene. Vi kan jo prøve sådan stille og roligt og forsigtigt. Jeg kører selvfølgelig i eco-mode. Og det her, det er jo altså strøm alene. Det vil sige, hvis det her nu var et tæt befolket område, hvor jeg ikke ville forstyrre, når jeg starter om morgenen, så kan jeg altså køre på strøm. Jeg kan køre op til omkring 70-80% af tiden, køre på strøm, og det er også det, der giver den meget, meget gode benzinøkonomi. Så kom benzinmotoren i gang og sagde, ah, nu kører der altså op ad bakke, det her det er lidt for meget. Det kan elmotoren selvfølgelig godt klare, men det er altså god mening, det er der en computer, der kalkulerer. Der er god mening i at komme med noget hjælp nu og få noget mere strøm på batteriet, sådan så vi har det. For eksempel, når vi nu drejer her og giver os til at køre ned ad bakke. Og jeg håber ikke, at der er for meget sollys i kameraet i øjeblikket. Men i alle tilfælde, nu kører jeg ned ad bakke, og naturligt nok, så er der altså så, der kommer noget strøm på batteriet faktisk, på grund af den deceleration, som finder sted. Der er altså lidt modsatrettede kræfter, som sørger for, at der kommer strøm på batteriet. Og når man kører ned ad bakke generelt, så har man jo altså muligheden for at opsamle energi, og det er den altså god til. Toyota de er jo altså ikke bare førende med den her model på verdensplan, de er også førende, når det drejer sig om selvopladende hybridteknologi, som man jo altså meget fornuftigt, synes jeg, stadigvæk mener er det rigtige. Skal jeg lige se, hvilken vej jeg skal. Jeg har udmærket vejledning på dansk, hvis jeg vil have det, men det er sådan lidt forstyrrende, når jeg samtidig skal fortælle lidt om bilen, når vi kører. Nu er det her jo altså et område, hvor at man ikke må køre særlig hurtigt. Det giver også god mening, for der bor en masse mennesker. Og det er jo ikke alle, der kører rundt i en bil, som er punkt 1 så lidt forurenende, fordi i øjeblikket kører den altså også på elektricitet alene. Og samtidig også er så lidt støjende, som der er tale om her. Den er lidt spændstig i affjedringen, og det er den, fordi det er GR Sporten. Den har også lavprofildæk på, og
fungerer, om man kan lide det der eller ej, det ved jeg ikke, men den er jo meget direkte. Den ligger egentlig op til, også med den powerful motor, at man sådan kører lidt frisk. Det kan man så ikke om et, i lige øjeblikket, men om lidt kommer vi ud på et stykke motorvejsagtige ting, som ligger her langs kysten, ud mod Middelhavet, er det vel her. Det her, det er stationcar-udgaven, og det er det med velbegrundet hu. Det er den, jeg kastede mig over, fordi i Danmark, der er stationcar, altså den slags biler, der bliver solgt allerflest af. Vi er et stationcar-land. Der bliver også solgt mange SUV'er, skal jeg så også lige sige. Men ja, der har man jo altså en Corolla Cross, som i øvrigt sælges med stort set den samme drivline, som den, der er her i. Ikke helt den samme. Og det hænger sammen med, at man fine-tuner jo altså drivlinen i forhold til den aktuelle bil. Og den er altså lidt anderledes i den her udgave, end den er i en Corolla Cross, som jo altså er sådan en lidt halvhøj bil. Så det giver god mening, og det er jo noget af det, man kan med den moderne computerteknologi. Man kan altså i den grad styre drivlinen på bilerne, så man er i stand til at få det optimale udbytte ud af den. Både hvad angår kræfter og levering af kræfterne, ikke mindst, den er jo forhjulstræk sådan en bil her, men altså også når det drejer sig om brændstoføkonomien. Et smukt område er der jo altså tale om her, helt bestemt. Og så er det altså dejligt at kunne køre her meget civiliseret, hvad man jo altså kan i en bil, som ikke nødvendigvis er meget powerful. Ja, 196 hestekræfter er jo fint nok, men altså, jeg mener, I kan køre hurtigt, både op til 100 km i timen og på toppen. Jeg skal lige prøve at se mig tilbage her, så kommer jeg ud på det her stykke vej. De konkrete tal, dem skriver jeg på skærmen. Og her har jeg så benzinmotoren, som hjælper mig op i fart. Og så når jeg så i øvrigt sætter fartpiloten, det kan jeg jo i og for sig godt gøre med det samme. Det må være sådan, man gør det. Sådan. Jamen, så kan jeg holde den der hastighed på i det tilfælde lige omkring 80 km i timen. Men oplevelsen af den nye Corolla er, at den er blevet forbedret i forhold til forgængeren på en lang række områder. Men den kører næsten på samme måde. Der er altså en marginal forskel, som selvfølgelig hænger sammen med drivlinen, som er konfigureret lidt anderledes. Og så i det her tilfælde altså også, at det er en GR Sport, som indebærer, at den er sådan lidt mere spændstig i sin måde at køre på, blandt andet på grund af de der lavprofildæk. Som det er i øjeblikket, er der jo store leveringsproblemer for mange bilmærker rundt omkring i verden. Men når den her den ankommer i Danmark, i hvert fald her i løbet af marts måned, så skulle leveringsproblematikken altså faktisk være sådan, at man vil kunne få den inden for en relativt kort tid, altså en måned eller to eller sådan noget lignende, efter man har bestilt den, så vil man kunne få bilen leveret. Og det er nu altså ikke så tosset at kunne få en bil leveret kort tid efter, man har besluttet sig for at købe den. Det er altid sådan lidt en mærkelig ting at gå ned og sige, nu investerer jeg i en ny bil. Det er trods alt for de fleste mennesker en temmelig stor investering, og så skulle vente måske et år eller sådan noget lignende på at få bilen, men sådan er det altså ikke, at jeg er blevet stillet i udsigt med den nye Corolla. Så sådan set i sol, måne og stjerner, ser det altså ud som om, at Corolla de vil fortsætte deres succes, både på det danske marked, men selvfølgelig også globalt, så man, når man kommer ud af 2023 igen, vil kunne sige, også i 2023 var det her den mest solgte bilmodel overhovedet på verdensplan, og derved så øger man jo så øget rekorden, så man kommer formentlig op omkring de 52 millioner solgte Corollaer i bilmodellens historie.